folkens! Velkommen til Scribble Knots Unlimited. Det er titlen. Det var meget federe, hvis det var limited. Det var sådan, ah, der er ikke ubegrænset ting, det er bare begrænset. Det er bare begrænset, det er bare begrænset. Det ikke, det spil her er et rigtig, rigtig en klassiker. Jeg ved ikke, om Scribble Knots stadig en ting den dag i dag, men det var ekstremt populært på DS og sådan. Og det er et spil, hvor at alt, hvad du skriver, bliver til live. Så du kan skrive for eksempel zombie, og så kommer der en zombie. Altså, like, er det ikke næsten alt, man kan skrive? Der er sindssygt mange ting i det spil, man kan skrive. Ja. Og i den her version af det, er det også sådan, at man kan skrive tillægsord. Så for eksempel skrive dead zombie. Og så får du bare en død zombie, den gør ingenting, den er bare død. Så, det lyder i hvert fald sjovt, det synes jeg i hvert fald, vi skal prøve. Vi skal så bagefter grund og hjælpe en masse mennesker med en masse opgaver, fordi de er jo... De har brug for hjælp, og de har brug for, at vi kommer ud og hjælper dem. Præcis. Fordi vi har jo de her lidt specielle kræfter jo nærmest, det her uhadada. Ja. Så skal vi se, om vi kan komme start. I gang. Start! Story! Story begins with Grandpa Edgar and Grandma Julie. Okay. You might not believe this. But Grandpa Edgar used to be the world's greatest adventurer. Grandma Julie would beg to differ. She was also an adventurer. Okay, så de er eventyrer. Eventyrer. Vines or open doors thought to be undisturbed for generations, only to find Julie was already there. They competed like this on adventure after adventure. Uh-oh. On one adventure, Julie beat Edgar to the top of a long-lost pyramid. Så de kæmper mod hinanden. Åh, de udfordrer hinanden, ja. Was an engagement ring. Åh. Åh. Lagt den. Semi-retired to start a family. And they continued starting that family until they had 42. De var friske, de der forældre. Okay, de var friske. Mom and Dad gave Maxwell and me two amazing gifts. The first was a magic globe that let you travel anywhere in the world. Oh, det er nice. Oh. Instant travel. Det er fedt. This notebook let you write any word in it. And poof, the word would come to life. Oh. Det prøver sig at give det til en dreng. Det tror jeg kan komme nogle mange okay. Ting. Han så også lidt sådan lidt ud over det. Ja. Parents were worried about us turning out to be spoiled little brats. So they sent us out to face the challenges of the outside world. What? Nå, så skal I bare ud og løse. Skal I bare ud? Farvel. We ran into an old man who said he was hungry. Oh, han er sulten. Oh. Maxwell made something to give him, but he played a nasty trick. Uh-oh. Was rotten. Oh, the old man spat it out as soon as he tasted it and was very angry. As he cast some sort of magic, he called us spoiled little kids and then disappeared. It didn't seem like anything had happened. Uh-oh. Down the road, I couldn't follow him. The old man had put a curse on me that was turning me to stone. Oh. Deep. Luckily, our brother Edwin's farm was nearby. Boy, you should have seen how angry Edwin was. He couldn't believe what we did to the old man. Han kunne slet ikke tro på, hvad det var, vi havde gjort ved den gamle mand. Det var ikke noget med. Edwin knew about starites. De stjerner der, ho. Magical objects born out of the happiness of others. Ja. Cute. Så hvis du gør andre glade, så får du en starite. Ah, okay. Notebook's power for good. He could collect enough starite to remove the curse. Nå, skal han fjerne forbandelsen. Okay. Vi vil gøre en masse gode ting. I'm gonna get all the starites in the world, and I'm gonna make you better, Lily. So Maxwell grabbed his notebook and headed for the door. Åh, det er en sød historie. Okay, så han har fået sin egen søster til at blive til sten. Ja, fordi at de drillede en gammel mand, som bagefter lavede en forbandelse på søsteren. Ja. Yeah. Basically. Walk så det, to vi... the farmer. Oh, så okay, så det vi skal gøre, det er, at vi skal lave en masse gode gerninger, så vi kan bryde forbandelsen, som har gjort, at søsteren desværre ikke kan gå, fordi hendes fødder bliver lavet om til sten. Hun bliver helt til sten. Hun bliver faktisk helt til sten. Klik. Vi skal hjælpe ham med hans prisvindende grisefar. Okay, the så hvad skal, han, skal vi hjælpe ham? Start. Okay, han har en farm. Han har en farm.
Okay, du skal hjælpe ham med at skrubbe grisen. Den skal have noget, den skal gøres rent. Den skal gøres rent. Så okay. Noget der kan gøre den rent. Okay, så vi kan faktisk skrive lige hvad vi har lyst til her, og det er den sjove del ved det her spil. Vi kan cleaning machine. En rensmaskine. Nå, prøv at bruge noget andet. Det er fordi den begrænser en. Okay. So, right. Okay. Man kan faktisk... Kan man bruge det på den? Clean? What? Den blev faktisk rent, gjorde den ikke det? Så er der væk med den. What putter du seriøst bleach på den? Ja. Yeah. Og det virker... Den ser godt ud! Brug et tillægsord for at gøre den større! Okay, så kalder vi... Tillægsord. Så kalder vi den for... Gigantic. Ja, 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 ja. Åh ja, sådan der! Hvor er det sjovt! Du skal lave vinger store nok, for at de kan ligesom, få... Okay, så vi skal give den vinger. Okay, vi skal give den vinger. Jeg har brug for vinger store nok til at få mig til at kunne flyve. Hvad med sådan nogle jetmotor eller sådan noget, eller sådan en jetpack? Kunne det ikke være sejt, hvis man kunne få sådan... Jetpack wings. Ja! Ah. Ah, og så er der sådan en lille liste. Okay. Det går nok mange... just wings. Okay, cute wings. Så er det bare... Small wings. Oh, okay, small wings. Oh my, huge or large. Small, huge wings. det må vi ikke. Okay, så bare vinger. Men hvad? Jeg lavede normale vinger. Drag these to the magic backpack. Men hvad? Okay. Okay. Kom og giver min præmie nu. For en præmie. Tag vingerne fra den magiske backpack. Og drop dem ud. Og så skal grisen have dem. Så kan den flyve. Nej. Hvor hyggeligt. Det er så basic, det man skal. Man kan skrive i hvert fald mange ting. Ja, rigtig meget. Så vi skal bare hjælpe folk og gøre folk glade. En plottet er faktisk ret cute. Yay! Og det var snyd, de andre. De har også en noob-grise. Det er ikke en gris, det ligner en marsvin. Åh, den store grise, den synes jeg, vi har gjort godt. Den blev renset med bleach. Det gjorde den. Det var godt. Jamen! Ja! Tag den op! Kan. Og den stjerne indikerer, at vi har gjort en god gerning! Og så har vi vundet! Yeah! Hey! Altså det, og så kan I nok se, hvad en gameplay er. Ja, ellers vi skal vi renset grisen med bleach. Ikke engang sæb. End shards by helping people. 10 shards vil lave en star ride. Brug star vision til at finde shards. Okay, så hvad vil det så sige, man? Og så kan man se, hvem der kan have noget, hvor man ligesom kan få nogen fra. Nå, hvor man kan få stjerner fra, okay. Samme her. Hjælp den med at vokse. Hjælp sprouts, altså frøen ja, med at vokse. Skal vokse. Okay. Så hvad skal vi gøre med den der? Vi kan lave et objekt. Lave et objekt? Okay, hvad kan man bruge til at få den til at vokse? Fertilizer, det er... Hvad er det? Fertilizer, det er, hvad det hedder, gødning. Ah. Nå. What? Hjælper gød... Ødning, ikke? What? Den kom derop! Vi fik faktisk en del. Lul! Okay. Nej! Den skræmte den anden person væk. Du kan resette den. Så vi gjorde det ikke rigtigt. Så man kan resette den, hvis det er, at man... det er meningen. At det er, som man kan risikere at komme til at ødelægge noget, som at dræbe en person. Nå! Okay. Mens den kan lave mange ting. Vulgar, det er det der, du ved, sådan noget som de der slemme ting der. Copyrighted ting. Og proper nouns, det ved jeg ikke lige. Men det er i hvert fald ting, okay, man ikke kan gøre. Okay, der er i hvert fald nogle ting, som man ikke kan skrive. Og min killing er fast i træet. Få den hent den til mig. Nå. Vi kan gå op. Vi kan også bruge notepadden til at tilføje. Okay. Så kan vi sige, at det her det er en small tree. Lol, hvor er det sjovt, hvor hvad gør det siger? På? Nå. Use notepad. Tilføj. Okay. Kan vi gøre den smaller, eller hvad tænker du? Falling. Falling? Sådan faldende. Det kan man ikke. Man kunne få en flying. Hvad kunne ellers være? Fleeting. Et fair træ. Fail træ. Nå, det gør ikke noget. Ja, okay. Jeg har en anden måde, vi kan hjælpe på. Okay, hvad tænker du, vi kan gøre? Hvad kan vi ellers gøre? Chainsaw! Ja!
Ja, ja, lige præcis. Nice. Det var godt arbejde. Glad. Åh, det var godt. Så kom Misa hjem. Jeg ville også være ked af det, hvis vores hund heller ikke var der. Wow, okay. Okay, så havde vi ellers det hele. Nice. Oh, det er det første step mod at redde Lily. Brug busstoppet for at komme videre til den store by. Oh. Hvor er busstoppet henne? Han har også en opgave. Nå, det er bare noget tutorial. Og den har vi allerede fået. Nå, okay. Altså, det er meget hyggeligt. Jeg kan lide den, hvor de går på. Og så skal vi til busstoppet og redde en masse andre mennesker. Whoop. Whoopsie. Whoopsie. Let's do it. Velkommen til byen. Velkommen til storbyen. Det er storbyen. Der er sikkert mange, der har brug for hjælp. Der er sikkert mange, der har brug for hjælp her. Det tror jeg også. Og så kan vi gå over til farmen. Der var en... Der var en knap, man kunne bruge for at sætte det der vision til. Det er der. Okay. Så ham der er simpelthen gerne hjælp. Han har brug for hjælp. Han har brug for nogen, der kan hjælpe ham. Eller der kan gøre ham glad. Der kan underholde ham. Ja, underholdning. Okay. Han har brug for underholdning. Hvad kan underholde ham? Hvad er underholdende? Hvad er det der? Object editor? Du kan lave dine egne objekter! Okay. Så du kan der sådan lægge objekter op og sådan noget. Okay. Så dig, hvordan vil vi gøre ham glad? Han er meget ked. Han keder sig meget. Han keder sig, så han vil gerne et eller andet. Han kan få en Game Boy. Jeg tænkte også en Game Boy. Nej, det er copyrightet. Nå, ja. Ja, det findes ikke. Det er copyrightet. Åh, sur. Han kan få en gamepad. Det var faktisk også tæt på. Ah, det er ikke så brugbart, kan du sige. Han er sådan lidt mere ikke nok. Han er stadig glad. Han kan få et hvad kan han ellers? En playmate. En playmate. En legekammerat. Ja. Yeah. Plasma. Plasma. Hvad? Han kan få en primate. Det er en abe eller sådan noget. Han er glad. Okay, men han er glad nu. Det er fint. Wow, jeg kan lide, at han fik en abe, som var glad. Yeah. Jeg er parkeret ulovligt. Så skal du have en bøde. Så kalder vi det parking guard. Du ved, en parkeringsvagt. Yep. Nå. Eller en guard, eller... Police? Jeg tænkte også police. Hvad så er police? Hmm. Ja, lige præcis. Sådan der. Ja, tak. Så er der bøde til ham, du. Ej, hvor sjovt. Man bare så skal hjælpe folk på forskellige måder. Ej, der er graffiti. Ej, det er ulækkert. Det skal vi fjerne. Det står, at det er meget grimt. Så siger vi... Det synes jeg er meget pænt. Pretty. Pænt graffiti. Så dækker man det bare over. Okay. Jeg tror, det er sådan, at man vil ændre på selve graffitien. Ikke, at man vil dække det. Ham her. Placer en eller anden i telefonbåsen for at lave en sidekick til mig. Det er Clark Kent. Nå, det er en superhelt. Okay, så hvem skal med? Hvem kan blive en superhelt? Vi kan vælge et dyr, måske. En flyvende får. En flyvende får. Kan vi få flyvende får? Træner. Er flyvende får okay? Er det ikke acceptabelt? Jeg tror ikke, han er impressed. Hvad skal vi ellers? Han er ikke tilfreds med det der. Så skal det kan være mor. Ja, det skal være mor! Altså... Sådan der! Jeg kan lide det! Det er sådan en sjov idé, at man kan være lærkelig ting på en mor. Vi skal lave et nyt fontæne til... til byen. Placere et objekt i vandet, og så flip. Switchen. Okay, så vi skal have en... Så bare for at trække håndtaget. Så vi skal lave noget, der kan være en fontæne. Chokoladefontæne. Så sådan et eller andet objekt, man ligger i. Sådan en statue eller et eller andet. Hvad har du i tankerne? Det kan være... Hvad kunne være godt? Hvad kunne være godt i sådan en... Er der ikke copyright på den? Nej. Nå, okay. Nå, jeg kan lide, at du faktisk er der. Den er da sød. Det er gyldig, fordi... Jo! Yay! Katten... Dobbeltklikker takkes to shoot og throw things. Okay. Så kan vi sådan... Så kan vi smide med ting. Hey, der er penge. Der er penge lige der. Money, pick up. Ja, nu skal vi da... Jeg ved ikke lige, hvad vi skal bruge dem til lige her. Der er også en herovre, han vil gerne have et eller andet. Tættere på for at starte med mig. Spil carnivalspil, for at vinde præmier.
Åh, så det er karnevalsspil nu. Det lyder sjovt. Okay, det er sådan lidt større eventagtigt. Karneval er i byen. Smid et eller andet for at så få, altså for at så få flaskerne ned, yeah. Men ikke gå over linjen. Det lyder noget, som der får de der ned. Jeg gør det bare en klovn. En granat. Ja, det skal nok virke. Kast. Jeg var åh. Blev lidt chokeret. Okay. Kast noget, der kan poppe ballongerne. Uden at krydse linjen. Og okay. En granat igen, eller? Angry cat. Sur cat. Ja, ja. Ja, ja. Ah, den. Ah! Wow, okay, den er angry. Hey, væk! Den smadrer dit liv. Okay, den skal vi ikke have alligevel. Den smider vi lige ud. En sømpistol. En sømpistol. Åh, det virker faktisk meget. Nailed it! Det virker faktisk meget godt. Kast noget for at ramme dunken, uden at du kommer over til den anden barriere. Mmm. Åh, hvad gjorde du? Hvad wow, var? Jeg skød den bare. Lul, nice. Er der flere udfordringer? Nej, vi får stjernen nu. Hey! Hey, nice. Det klarer vi da meget godt, det her. Det er nogle sjove idéer. Det er nogle skide sjove idéer, det her spil har. Ja, det er, så okay, man kan næsten lave alt. Jeg vil gerne sejle over vandet. Over vandet, ja. Over søen. Okay, hvad kan vi gøre, så han kan sejle? Kan man ikke bruge Titanic eller sådan noget? Kan man bruge Titanic? Åh. Det er... Vi kan være en... Hvad med... En tank? Eller en tank? Ja, det skal nok hjælpe, at vi kommer over vandet. Hvad med sådan en... Hvad er det? En radioaktiv båd. Det var meget specifikt. Synes du dræbte ham? Vi får en ny stjern. Ups. Hvad er det for nogle tanker, du har i hovedet? Han. You killed him. Han. Han ville bare gerne over søen, synes. Han døde lidt. En lille smule. Ja. Yeah. Det er jo det, der kan ske, folkens. Vi går ind her. St. Asterix. Hvad er det altså? Velkommen til St. Asterix. Er det en street eller sådan noget? Jeg tror i hvert fald, det er en et hospital. Nej, vi skal hjælpe fra et hospital. Jeg har lige dræbt en. Giv mig et eller andet, som jeg kan bruge for at operere ham. Penge? Cæsar! En sax! Var det sax? Så kan du operere ham! Jeg vil ikke operere ham! Jeg vil ikke operere ham med en sax! Det vil jeg i hvert fald ikke operere... Godt arbejde direkte! Nej, jeg vil ikke gå til Lily! Du bliver tvunget til at gå til Lily! Se, vi har fået stjerner til dig! Så bliver du ikke til en sten alligevel! Yeah, jeg blev glad! Det er så. Og vi får lige jorden. Hvad er det, vi fik? Sådan, så man får jorden, så man kan teleportere til steder. Ah! Ja. Hun er ved at blive til sten. Oh my god, hvor er der mange steder? Der er mega mange steder lige pludselig. Der er mange steder, vi slet ikke har unlocket derinde. Oh boy. Okay, ind i hospitalet igen. Vi skal hjælpe nogle flere. Skal hjælpe flere i hospitalet? Vi hjælper flere på hospitalet. Vi giver alle sammen sakse. Alle sammen. Alle får sakse. Der er en, der skal have hjælp. Okay, hvad skal du have hjælp til? Hvad skal vi hjælpe dig med? Hjælp patienterne, som der kommer ind i hospitalet. Okay. Okay. Til så vi er vagtlæge lige nu. Vi er læge. Vi er så søde. Hjælp patienterne, der kommer til hospitalet. Nej da. Det er en kat! No, den er syg! Den er syg kat. Syg misser. Pet. Den er syg som en hund! Skriv noget, der kunne kurere den. Hvad skal vi gøre for at kurere en kat? Aflivningssprøjten. Oh. Jeg ved det ikke! Okay, det er måske en god idé med det i stedet. Var det ikke nok til? Nej. Jeg kan ikke få en syringe. Eller så kan det være... Hvad skal noget at spise? Medical syringe. Det er nok måske en god idé. Virker det ikke? Det er tak. No.
Åh, den har det ikke så godt. Okay, hvad kunne vi ellers give? Hvad kunne vi hjælpe den med? Den kunne måske få noget mad. Sådan, jeg ved ikke, om det kunne gøre den lidt friskere. Super cat food! Yay! Ja, yes, super katten havde været fint! Åh, vi er rigtig sådan sød! Det er så skørt spil, det her. Det er virkelig sødt! Det er tandgebis! Det er tandgebisset! Det er syge tænder! Det er tænder, der er syge, det her! Hvad skal vi gå... Golden teeth! What? De blev faktisk skyldende! Auf, jeg har ondt i tænderne. Og ondt i tænderne? Hør, så ved jeg, hvad vi lige kan være. Toothless. Toothless? Er det ingen tænder har? Er det ikke... nej, det... Jeg kan ikke... Toothsome? Tarryless? Tekstil? Tattooed? Kan man ikke være tændløst? Hvordan skulle det virke? Jo, jeg håber lige, vi kunne være sådan... at vi kunne skrive, at den ikke har nogen tænder. Hmm. Er det ikke tooth? Det er sådan specielt. Det er tand, og teeth, det er flertal. Jeg synes bare, det er så oplagt, hvis man giver dem sådan en tandpas. Tasteless. Ingen smag. Ja, den har ingen smag. Nej. Nej, den kan ikke lide mad. Ej, den er ikke så glad for mad. Okay, hvis den har ondt i tænderne, ikke? Det er bare så oplagt, at give dem tandpasta eller sådan. Det har jeg ikke lyst til. Sedated. Hvad betyder det? Ja, men da... Hvad var det, du gjorde ved den? Sedated, det er, at man, du ved, man har, du ved, for dem til at sove. Okay. Det er, når du sover. Okay. Den skal have super cat food. Super cat food. Yes, vi glæder! Pet, eller kitten. Yay. Kan du få det? Du kunne godt lide det lige før. Kan man ikke give den? Du kastede... Ups! Svist, du dræbte den! Nå. Wee. Medicin. Det er alt for oplagt med medicin. Heal. No. Det var bedre. Hvorfor ikke det der super cat food? Det var da bedre. Godt, nu skal vi have... Se, den har det stadig dårligt! Nu får vi tænderne. Okay, hvad har vi så med tænderne? Sedated. Jeg elsker det bare, det tænder. Jeg gør det sedated. Fugten til at falde søvn til døden. Lidt creepy. Hvad kan vi ellers gøre? Hvad kunne man ikke tilføje et tillægsord, der gør, at den ikke længere har ondt i tænderne? Den har i hvert fald ondt i tænderne. Panodil. Painkiller. Pacifier. Palet. En painfløjte. Palet. Painting. Det kunne måske gøre den glad. Painties. Painties. Fantastisk. Det er fantastisk. Vi beholder det. Nej, vi skal have det andet på. Okay, vi skal have. Ja, vi tager det. Sådan der, er du klar, mand? Mm. Det er godt. Oh. Sådan der. Okay. A drill? Nej, altså. Tandlig drill. Åh ja, sådan der! Okay, vi hjalp faktisk. Okay, der blev tænderne glade. Går de tænder? De tænder, de går. Tænderne er glade. Hvad er det for en mærkelig patient? Åh nej, hvad er det så? Den robot! Den robot, som der er rusten! Det er jernkæmpen. Nej, det er en pige. Den er ødelagt. Hjælp den med at fungere igen. Har du bemærket, det er en pigerobot? Er det det? Har den ikke sløjf på? Se, den har sløjf på. Hvad hvis den har brug for en mate? Functional. Den fungerer. Lol, wow. Du skrev bare, at den virker. Nå, hvor er den så? Skrev bare, den virker. Den virker nu. Så hvis din kat også er syg, så virker, så skal man ikke få til at virke. Er det en bog? Det er en bog. Der er cracked. Det er bogen. Historien er ikke komplet. Hvor er det sidste kapitel? Hvor er det sidste kapitel? Okay. Kan jeg ikke se på sådan en spoiler? Complete. Eller? Det er derfor, du er en mærkelig opgave. Du siger bare, den er komplet. Det er jo tillægsord. Den er komplet. Jeg kan lide, de var godt glade, for de er søde! Okay, det er en bil, der har brug for hjælp. Jeg elsker tingene går! Jeg elsker generelt objekter, der går. Det er så cute. Det ligner noget af i stykker. Ligner noget af i stykker? Den ser mega smadret ud. Mekaniker. Ja, en mekaniker kunne hjælpe. Han der! Ja, tak. Hold op, mand. Du er god mekaniker. Han gik op med den. Ja. Yeah. Yes!
Det er mega, det her spil her er virkelig bare skør. Jeg elsker sådan noget her, hvor man bare kan være gør så... hvad som helst. Man kan bare gøre alt, og alt er bare så dumt, for der er ikke noget, der giver mening i det her spil her. Altså, bør der går. Åh oh, nej, hjælp mig med at grine igen. Han kan ikke grine, okay, søde. Man ved, det er slemt, at det er en klovn, der ikke kan grine. Så er der noget galt. Hvad gør vi? En stor abe. En stor abe. Det tror jeg kunne... Yeah! Han kan ikke være den. Åh. Large. Large ape. Se! Gør den ikke glad? Det gør faktisk ikke glad. What? Stor abe gør mig ikke glad. Ape with feather. What? Abe med fjer. Åh, det kan man ikke. Jeg ville blive glad for sådan en stor abe. Funny ape. Wow! Det er den bedste medicin, ja, folk. Ja, du er en sjov abe. Hvis I er triste derude, så skal I bare have en sjov abe. Så er jeres liv fuldført. Hvad er der så her? Nej, hvad er det? Det er et amused heart. What? Stop det angribende hjerte! Det er et hjerte, der angriber. Skal vi give den op til et adjektiv? Skal vi få den til at sove? Sedated. Ja! Så! Heart attack! Wow! Tja, vi fik den til at sove. Han har mistet sin... Åh... Tape dispenser. Jeg har brug for nyt udstyr. Til hospitalet. Okay, hvad kan vi give? Så har han nok brug for det der ben på igen. Men han har brug for tape, vel? Sticky tape. Man kan bruge det til at sætte flere objekter sammen. Ja. Hvor kan du sætte det på ham? Well, hvis det også virker. Kan man så godt sådan noget, så tryk? Nej. Jeg vil ikke sætte den sammen med den der. Nej, de skal sætte sammen med benet. Som de siger. Hvad med glue i stedet? Men glue okay, ikke tape været... tror jeg rigtig særlig godt. Jeg tror måske lim i stedet. Use. Det fungerer ikke rigtigt. Hvordan sætter vi ham på igen? Det er et meget godt spørgsmål. Jeg har brug for nyt udstyr. Lim. Glue. Yes. You need glue. Jeg kan ikke bare sidde på ham. Okay, det var heller ikke lige, man har brug for. Hvad kunne man ellers bruge af objekter? Et ben! Et ekstra ben! Nej... Nej, han har bare benet i stedet! Ej, det fungerede heller ikke helt. Pick up. Give. Yay! No. Så har han et ben! Stjæl. Sådan her. Give. Jeg skulle have et nyt ben. Ja, nu kan du få et nyt ben. Se, han blev glad af det. Han er tilfreds. Men han er ikke glad endnu. Nej, han er... Jeg har brug for nyt equipment. Jeg har brug for noget nyt udstyr. Hvad kan vi ellers give ham med udstyr? Hvad er hospitalsagtigt? Cash machine. Well, det kan copy machine. Copy machine. Clone machine. Ja, det er rigtig meget hospitalsagtigt, må jeg sige. En camfer? Hvad kan vi gøre for at hjælpe ham her? Hospitalsting... Noget, der kan få hans ben på igen. Vi har lige givet ham et nyt ben. Vi har lige givet ham tape. Kan man ikke vælge sådan et fixed? jo. Hvis bare det var så nemt. Det ved jeg godt nok ikke helt. Hospital equipment. Hospitalsudstyr. Nå. Homicidal! Det er morderisk udstyr. Den tror jeg ikke, vi skal bruge. Nej, Mr. Leo! Han var... What? Din Star Ride Shard counter blev rød. Hvad? What? What? Men han fik sit ben på igen. What do we do? Jeg har... Den bliver rød. Der er ikke nogen, der bliver rød. What? Og jo, den blev rød. Oh, det var en død, åbenbart. Oh. Se noget, der bliver malet med mit teams farve, vil virkelig motivere mig til at vinde racet. Okay. Okay, så noget, der er blåt. En blue cat. En blå kat, ja. Det er ligesom de der engelskbøger. Se, en blå kat. Har du set?
Og det er vores præmie nu. Nu tager vi den. Okay, du får den. Okay, han blev glad. Han blev glad, fordi han vandt. Og ham, den anden blev også glad, selvom han tabt. Ej, det var godt. Okay, hvad med dig? Jeg vil gerne... Jeg glemte, hvad det var, at jeg skulle hjælpe til transplantationspatienten. Det var ikke særlig smart. Ej, det var ikke smart. Skal vi gå videre? Jamen, så siger vi bare, lav et objekt. Organ. En body organ. En kropsorgan. Ej, det lyder helt ulækkert. What's in the box? Hvad med dig? Jeg har glemt, hvad det er, jeg skal aflevere. Kan du hjælpe mig? Altså, normalt vil jeg sige en baby, fordi det er en stork. Men... Den skal aflevere et... Æble. Ja, der skal aflevere et æble. Ja. Er du klar til at aflevere det? Hvad er det, du skal aflevere? Nå, du vil ikke aflevere et æble. Nå, okay. En baby er bare så oplagt. En babydukke. En babydukke? Det var noget helt andet, det der. Det var ikke helt det... En dukke. Ja, en dukke. Nå. Vil du virkelig kunne aflevere en... Hvor han faldt ned? Hvem er en dreng? Du vil gerne aflevere en dreng. Det kan han knap nok have plads til. Nå, så vil du gerne have en baby. Okay, så får du en baby. Jeg var alt for opmærket. Oh. Hold da op, det var ikke så godt for den lille baby der. Det er en strong baby alligevel. Okay, så kan du se, der er en, vi ikke kan få point for lige nu. Det er lige meget, ikke? Jo, det er lige meget. Det er det, der ikke det kan ske. Det værste er, vi har faktisk allerede faktisk været så meget i gang, ikke? Mm. At klokken faktisk er blevet mange tak for at se med folkens tid. Hold op, det gik hurtigt. Det er godt nok gået stærkt, og det har været sindssygt hyggeligt. Og hvis I gerne vil se endnu mere af det her lækre scribble notes, så husk at lægge en kommentar. Og skriv med glæde et kæmpe stort like. For I skal gå ind i jeres notesbog, og skal søge efter en thumbs up. Ja, kan man gøre det? Måske, ja. Hvad med en thump? Jeg skal bare finde sådan en her. Bare give os en thumbs up. Bare give os en thump, og så bare få den op. Ja, det er egentlig bare det. Det skal egentlig bare gøre. Og så er I nemlig med til at gøre os glade. Og så får I en star right også. Det gør jeg. Ja, lige præcis. Ja, det er ikke? Yeah. Så vi vil egentlig sige rigtig mange tak for at være med. Og ja, bye bye.